Hej alle sammen, og velkommen til Mobiltiden. Jeg vil introducere for en lidt særlig størrelse her i dag. Der taler om Lenovos første, og faktisk verdens første, Tango-smartphone. Og er du ikke bekendt med Tango, så er det også helt okay. Det er Googles form for integration af augmented reality. Lidt af det, man kender fra Pokémon, hvor mobilen forstår omgivelserne og lægger et virtuelt lag omkring. Lad os starte med at se på selve mobilen. Og når jeg siger mobil, så er det måske lidt af en tilsnise. Det er en phablet, og det er ikke bare en phablet, det er en kæmpemæssig phablet. Vi er oppe i en, en kæmpe størrelse her, og her har vi den så, altså 6,4 tommer. Det er en kæmpe, kæmpe smartphone. Jeg kan altså ikke nå noget som helst, fordi skærmen simpelthen er så stor. Ellers så er der lidt det sædvanlige. Der er en oplader med. Det er en QuickCharge-oplader. Og så medfører der et kabel. Og så et sæt udmærket JBL-høretelefoner. Men lad os se lidt nærmere på den her sag. Altså 6,4 tommer Quad HD. Det er en kæmpemæssig størrelse. I forhold til den lille iPhone så kan jeg altså se, at de har nærmest intet med hinanden at gøre. Vi er virkelig et sted mellem en digital tablet og en smartphone. Jeg vil lige knytte en bemærkning til det med størrelsen. Altså, vi er oppe i 6,4 tommer, og det føles lidt som en joke at sætte den her frem og bruge den som en mobiltelefon. Men det kan altså bruges. Det eneste er, altså du skal være ret besiddende på, at den her den vil fylde meget i lommen. Den kan nærmest ikke være i en lomme. Og så vejer den faktisk sådan det. Vi er oppe over 250 gram, og det gør den altså noget tung. Bagpå så er der en fingeraftrykslæser, og så er der det her Samsung af forskellige kameramoduler. Der er det primære kamera på 16 megapixel, og så er der det her store kameramodul, som altså registrerer, hvad der foregår i omgivelserne. Det registrerer simpelthen dybde og rumforholdene omkring i. Ser vi lidt på selve softwaren, så er vi altså ude i nærmest en rendyrket Android. Det ligner meget standard Android. Det er Android 6.0. Det er altså ikke den nyeste version, der taler om, men til dem, der foretrækker sådan en rendyrket Android-oplevelse, så er vi altså meget, meget tæt på. Selve skærmen, den har bare så meget fin kontrast. Den er farverig, og den er ganske lysstærk. Det er en klart egentlig bedre skærm, vi har set til dato. Selve indmaden, den hører til, hvad man vil kalde for det øvre, som mellemklasse segment. Vi har en octa-core her, og der følger 4 GB RAM og 64 GB lagerplads til. Selve batteriet det er på 4050 mAh, hvilket er ganske kulonormt, men det er telefonen altså også, så den har nok også brug for det. Det, der gør telefonen her særligt, det er altså det her Augmented Reality-modul. Og det er lidt begrænset, hvad der findes af applikationer til det lige pt. Det er altså en teknologi, som er under udvikling, men der findes allerede nu en række apps, som er der lidt sjovere at starte med. Eksempelvis så kan man få sådan en skydespil, hvor man kan simpelthen få sådan nogle virtuelle aliens rundt omkring, og prøve at se, om man kan undgå at blive skudt af dem, og se, om man kan ramme dem. En anden smart feature, det er, at den kan jo så sanse, hvad der foregår i rummet, så man kan placere nogle møbler og se, hvordan et ny sofa vil se ud i stuen. Eller man kan bruge den til et som en lille målestok og simpelthen måle ens nye bord eller ens nye tv og se, hvordan det ellers vil tage sig ud. Det her det er altså lidt af et nicheprodukt, men det er nu engang også spændende at kunne være en af de første til at prøve den her augmented reality-teknologi. Telefonen her den får en debutpris på lige knap 4.000 kroner, og til det så får du altså en mellemting mellem en smartphone og en tablet. Og så den her meget interessante AR-teknologi, som jeg glæder mig meget til at teste og se, om det er noget, der kan bruges i hverdagen. Så det var altså vores første gif på Lenovo Fab 2 Pro. Tak for i dag.